Jan Vingård, første test for Middelfarts 2. divisions hold i dag mod Fredericia. Den ender 2-2. Hvad kan du tage med fra den her kamp? Jamen, jeg synes, vi kan tage rigtig mange ting med. Altså, det er jo klart, at når der ligger 8 træningskampe forud, og vi skal spille vores første træningskamp, så er man altid lidt spændende, og vi har god tid til at rette rigtig mange ting til. Men jeg synes jo, at spillerne de var fokuseret og klar, og vi spiller specielt de første 25-30 minutter rigtig, rigtig stærkt og holder vand hele kampen igennem. Så der tilløb til rigtig mange af de ting, vi gerne vil, så er det klart, der også mangler lidt kvalitet, og det vil også være mærkeligt andet, så var der ingen grund til, at vi skulle træne i halvanden måned før sæsonen start, hvis vi kunne det hele nu, men der var rigtig god energi, god attitude, og så er det selvfølgelig fint, at vi også fik et resultat med. På hvilke parametre var der forskel på de her to hold i dag? Jamen, det ved jeg ikke, om der var, altså man kan sige, at de første halvleje, der var vi bedst i mine øjne, og i de første 25 minutter anden halvleg, der var Fredericia bedst, og det er også det, at de vender 0-1 til 2-1, og så kan man så sige, jamen altså okay, så udjævner det sig, som tingene udvikler sig, og jeg er meget tilfreds med det, jeg så fra mine spillere. Og det blev jo lidt et blandet hold i løbet af kampen. Hvordan bliver det sammensat i fremtiden? Jamen altså, det er jo klart, at vi er jo en forholdsvis stor trup, og der skal vi jo bruge de her træningskampe til, at folk har mulighed for at byde sig frem på deres positioner, og de skal også præstere, og derudfra vil man jo så danne et hold på sigt, så de første træningskampe her, der vil der blive vekslet med spilletid, og det er helt bevidst for, at for det første alle har en mulighed for at spille sig på, men også for, at jeg har en mulighed for at vurdere, hvordan holdet vil være bedst. Tak for det.